25, 25, i byen, i byen. Jeg skal til stationen, jeg skal til stationen, jeg skal til lufthavnen, jeg skal til lufthavnen, jeg skal til centrum, jeg skal til centrum. Hvordan kommer jeg til stationen? Hvordan kommer jeg til stationen? Hvordan kommer jeg til lufthavnen? Hvordan kommer jeg til lufthavnen? Hvordan kommer jeg til centrum? Hvordan kommer jeg til centrum? Jeg har brug for en taxa. Jeg har brug for en taxa. Jeg har brug for et kort over byen. Jeg har brug for et kort over byen. Jeg har brug for et hotel. Jeg har brug for et hotel. Jeg vil gerne leje en bil. Jeg vil gerne leje en bil. Her er mit kreditkort. Her er mit kreditkort. Her er mit kørekort. Her er mit kørekort. Hvad skal man se i byen? Hvad skal man se i byen? Gå hen til den gamle bydel. Gå hen til den gamle bydel. Tag på rundtur i byen. Tag på rundtur i byen. Gå ned til havnen. Gå ned til havnen. Tag på havnerundfart. Tag på havnerundfart. Hvilke seværdigheder er der ellers? Hvilke seværdigheder er der ellers? Vær venlig at gå ind på www.book2.de.